på, det er vores krudtladning. Og krudtladningen, den består i dagens anledning af 150 gram sort krudt. Den fører vi ind i selve kanonen med en ladestok, som har en sjov vinkel på, så det gør, at Jens Jakob han kan stå på siden af kanonen og lade den. Det gør, at han står i noget mere sikkerhed, hvis krudtet skulle gøre et andet, sådan at ladestokken ikke skyder ud, mens han står lige foran. Så kan han altså stå på siden, og så er det højst et par fingre, der ryger på det. Så står han altså mere i sikkerhed. Det næste, der skal til, det er, at han skal have fat i det der rømmenål, og rømmenålen ligner faktisk et stort grillspyd. Det skal han have ned i det der fænghul, ned til selve krudtladningen, for at lave et hul ind til selve krudtladningen. Sådan at når vi lige om lidt skal skyde den af, at vi er sikre på, at vi får den i gang. Derefter så er der granaten, som han står og løfter op her, som i dagens anledning består af 150 gram sigtemel. Som altid plejer det, at man kører heromme på marken deromme. De står ude til venstre derude, jeg ved ikke, om I kan se den deroppe fra. Men de var altså sorte, da vi startede på sæsonen. Så I kan se, så er de sorte hvidklædte nu. Selve granaten her skal også stampes godt ind med den her ladestok, som også har, eller den samme ladestok, som har den her sjove vinkel på. Og derefter, så skal Jens Jakob have fat på en patron, som vi bruger til geværene. Det er nemlig noget langt finere sortkrudt, som vi kan hælde ned i det her lille fænghul her. Og det er endnu en gang for, at vi kan få antændt det finere sortkrudt, som så er med til at antænde det her grove sortkrudt, som vi har inde i kanonen. Sådan at vi er sikre på, at vi får et skud. Derefter, så skal vi have fat i det, der hedder en elektronisk tænding. Det brugte man selvfølgelig ikke i 1864. I 1864 der brugte man enten en træktænding eller en lunde. Træktænding, det er en lang snor, hvor der sidder en lille anordning ude for enden, som så trækker i sporet. Det skal gerne komme sådan en voldsom ryg, så skyder den altså. Det giver en lille gnist, som så indtil den skyder. Og lunden, ja, det giver sig selv. Det er en lunde, man tænder ild til, og så skulle det ellers gerne brænde ned til krudtet og antænde det. Men den elektroniske tænding fungerer sådan, at man har en lang ledning, hvorpå at man så har en lille anordning derude for enden, vil gøre lidt ligesom en lille hundepropistol. Den siger lige bang, og så kommer den med en lille gnist. Og det sker alt sammen i løbet af et splitsekund, og så får man så antændt krudtet, som ligger nede i kanonen, så vi rent faktisk får et skud. Det hele sker med et lille 9-volts batteri, og endnu en gang så kan vi også stå i en sikker afstand og antænde kanonen, så den ikke skyder tilbage og vælter ham, eller hvad den nu kan finde på. Derefter så skal Jens Jakob have fat i et par ørepropper, fordi han står lige ved siden af kanonen. Det betyder ikke, at de skal stikke fingrene i ørerne, fordi den larmer ikke så meget heroppe. Men når Jens Jakob har ørepropper i, så kan han altså ikke høre noget. Så det vil sige, at I skal hjælpe mig med at tage ned fra 3, så Jens Jakob ved, hvornår han skal skyde med kanonen. Vil I være med til det? Ja, der var ikke særlig mange, der vil være med til det. Jo. Ja. Så kommer det sådan lidt halvt bagefter. Vil I være med til det? Ja! Det var bedre. Er I klar dernede? Er I klar til at hjælpe mig? Ja, det er fint. 3, 2,